jeg ved ikke, det var... Jeg er hele tiden alene over i skolen, og det hver gang, når, for eksempel når der skal laves gruppearbejde eller noget, så sidder jeg altid alene tilbage. Og så glemmer de mig. Jeg går hele tiden alene rundt. Og... Mine forældre har lige taget livet af min kat her for ikke så lang tid siden, på grund af, jeg har været på stoffer i sådan cirka 2-3 år eller sådan noget. Og så gav de mig sådan et ultimatum. Okay, jeg skal jo ikke noget, jeg har en opgave og sådan noget, men lærerne må ligesom forstå, at der er andre ting, der er vigtigere end opgaver her i livet, det er ligesom vigtigere at det. Og så finder jeg ud af, at jeg skal til en anden fest lige pludselig, og nu er der sådan to på én gang, og så er der sådan, Og det var jo ikke sådan, at jeg ikke var der. Jeg var til stede, på en eller anden vis i hvert fald. Men så glemte de mig ligesom ude i lufthavnen, og jeg tror lidt, det var min vilje. Og altså... Jeg ved ikke, der er ikke nogen fester uden kokain, vel? Ja, nu skal jeg til 3 fester og sådan noget. Jeg forstår ikke, folk vil hele tiden have, at jeg skal komme til deres fester og sådan noget. Det er mega irriterende. Og jeg har sagt til dem, nej, nogle gange vil jeg også bare gerne slappe af, og jeg skal til hende her fest og sådan noget. Og hvorfor kan de ikke holde den på en anden dag? Jeg har sagt, at de skal rykke den. Og så er de sådan, nej, vi kan ikke bare rykke den på grund af dig og sådan noget. Jeg er sådan, jo, I bliver ligesom nødt til at rykke den, hvis I gerne vil have, at jeg skal komme, ikke? Ja, du kender vel proceduren. Mit navn er Morten, jeg er psykiater, og vi er som sagt her for at tale om dine problemer. Jeg har ikke nogen problemer, okay? Vi alle har problemer. Det kan godt være, at det ikke er nogen kæmpe nogen. Jeg har ikke nogen. Det er min mor, der tror, jeg har problemer. Det er derfor, hun har sendt mig herhen. Men jeg er sikker på, at du har nogen. Men jeg har ikke nogen, okay? Det kan jeg godt se. Så lad os snakke om de problemer, du ikke har. Jamen, så lad os da bare tale sammen. Det er jo ikke farligt. Hvordan går det med dine forældre? Din mor sagde, at hende og din far blev skilt. Mine forældre? Ja, de vil ligesom alle andre forældre. Hvor gammel er de før, de blev skilt? De elsker hinanden meget højt. Så det er bare på en måde, andre nok ikke forstår. Hvad med skole og fritid? Har du nogle gode venner? Jeg holder mig mest for mig selv. Jeg har sådan et sted, hvor jeg kan være alene. Hvorhen er det? Bare sådan en fabrikshal i Valby. Nå, jamen det tror jeg godt, jeg ved, hvorhen. Jamen, så lad os da bare skifte emne. Skole, er du glad for at gå i gymnasiet? Det er jo spændende. Det er vel fint nok. Altså, det er okay. Som sagt, så holder jeg mig lidt for mig selv. Jeg synes ikke rigtigt, at der er nogen i min skole, der, sådan, at der er på samme niveau som mig. Psykisk altså. Ja. Men din lærer er nervøs for, at du har nogle problemer? Ja, helt sikkert. Din lærer er nervøs for, at du måske vil begå selvmord. Passer det? Selvmord er ikke en udvej. Det kan måske godt være, at det virker hårdt. Men det hjælper jo ikke. Det bliver altid godt igen. Hvordan ved du det? Det bliver ikke altid godt igen. Du løber bare din åndssvage boble sammen med alle mine lærer og tror, at alting bliver godt igen. Bare man er positiv, ikke? Men det gør det ikke. Nogle gange så er man bare nødt til at afslutte det, mens man stadig kan. Jeg kan godt se din pointe. Jeg tror, det var nok for i dag. Skal vi sige samtidig næste uge? Helt sikkert. Thank you.
Han ved alt for meget. Han kommer til at ødelægge alt, hvad vi har opbygget. Du er nødt til at gøre noget, så han ikke sladrer. Jeg ved det, men jeg kan da ikke. Skub ham. Det kan du lige tro, du kan. Det bliver du nødt til. Du har det fint, som du har det nu, ikke? Jo, jeg bestemt. Ja, du vil nok ikke have, at han skal fortælle hele verden om dine tanker, vel? Nej, selvfølgelig ikke. Nej, så står det nok også, at du har to muligheder. Enten kan du lade ham fortælle hele verden om dit fucked up liv. Eller også, så kan du selv skride til handling og give ham et lille skub, så han forstår, at han skal holde munden lukket. Thank you.